Mit navn er Lea Mette Rasmussen. Jeg er psykoterapeut, mindfulness-instruktør og så er jeg HeartMath-coach. Jeg vil gerne præsentere HeartMath Inner Balance, fordi det er et fantastisk redskab, blandt andet til angst og stresshåndtering. Siden 1990 har HeartMath-instituttet forsket og undersøgt blandt andet angst og stress, og kommet frem til solide og anerkendte forskningsresultater, som viser, at HeartMath Inner Balance rent faktisk virker. Når vi har stress og angst, så udvikler vi stresshormonet kortisol. Og på den lange bane, så er kortisol skadende på rigtig, rigtig mange parametre i forhold til vores fysiske og psykiske befindende. Og når vi har stress og angst, så er der mange, der oplever søvnbesvær, kort lunte, afmagt eller koncentrationsbesvær og meget, meget mere. Det, som HeartMath kan tilbyde, og som HeartMath overordnet handler om, det er coherence. Coherence betyder samspil, og samtidig er det en form for tilstand, som er så langt væk fra psykisk og fysisk ubalance, som man overhovedet kan være. Når vi er stresset eller angst, så befinder vi os i en form for alarmberedskab. Det kan nogle gange være en fordel, men på den lange bane er det temmelig opslidende. Og særligt her i den vestlige verden, hvor vi stort set har indrettet vores verden til, at vi træder lidt for meget på speederen i forhold til, hvor meget vi træder på bremsen. I forhold til stress, og blot som et eksempel, så anslår American Institute of Stress, at mellem 70% og 90% af alle lægebesøg omhandler en eller anden form for stressrelateret lidelse. Alt for mange har stress eller angst. Det er desværre ikke nogen nyhed. Men hvad kan vi gøre, og hvad kan vi lære? Hvis du spørger mig, så kan vi lære at lytte til vores stress eller angst. Og vi kan lære at tage os af den. Og det er her, at HeartMath Inner Balance er et rigtig godt og solidt redskab og et godt bud på, hvad man kan gøre. Helt overordnet, så handler det som sagt om at komme i coherence. Coherence betyder samspil, som et samspil mellem vores hjerte og mellem vores hjerne. Når vi er i coherence, så udvikler vi et hormon, der hedder DHEA, også kendt som lykkehormonet eller forøgelseshormonet. Det kan lyde tillokkende, men det, der er ved DHEA i forhold til kortisol, det er, at vi kan ikke udvikle begge dele på samme tid. Så helt kort sagt, når vi udvikler DHEA, så udvikler vi ikke kortisol, altså det, der slider os op, eller det, der gør os syge af stress. HeartMath, kan man sige, er en form for kognitiv, visuel meditation, som tager udgangspunkt i en vejrtrækningsteknik. Det handler ikke om, at man skal sidde i lotusstilling mindst en time daglig, men det er en form for meditation, hvor alle kan være med. Om du er trænet eller om du er utrænet. Og hertil skal siges, at Team Danmark benytter HeartMath til deres atleter. Så der ligger også en gevinst i form af HeartMath Inner Balance til at kunne optimere sin koncentrationsevne og kunne holde fokus og meget, meget mere. Helt praktisk så foregår det ved tre helt enkle trin, som tager udgangspunkt i en åndedrætsmetode. Og du bliver guidet igennem de her tre trin af mig. Og samtidig så bliver din meditation, den bliver målt på et udstyr, som jeg aflæser. Og derudfra så guider jeg dig yderligere til, at du kan få så meget ud af din koherens som overhovedet muligt. HeartMath er ikke nogen tryllestav. Fjerner ikke alle problemer. Det skal være sagt med det samme. Men det er et rigtig godt redskab. Og et solidt bud på, hvad du selv kan gøre, og hvordan du selv kan lytte til din stress,
tage dig af din stress, og dermed forbedre din livssituation og dit fysiske og psykiske helbred. Tænker du, at HeartMath Inner Balance er noget for dig, eller er du bare blevet nysgerrig, så er du meget velkommen til at kontakte mig. Tak fordi du kiggede med.